Hej venner, jeg hedder Julie Iben. Jeg er 24 år gammel og kommer fra Falster. Jeg er tyk feminist, jeg er biseksuel, og så er jeg langt fra kedelig. Og smil! Bare fordi man er tyk, så kan man altså godt føle sig bangen hot. Ja, hold blikket i kameraet. Superflot. Jeg tror, min bedste side er, at jeg rigtig nemt vil latter. Jeg tror, jeg er den sjoveste, jeg kender faktisk. Jeg kan godt lide at skille mig lidt ud. For eksempel, at jeg har to hårfarver, eller hår på benene, eller en masse tatoveringer. Jeg elsker at male, og jeg elsker at være kreativ. Når jeg maler og tegner, så er det som regel altid kvinder, for jeg føler, at vores kroppe er smukke. Jeg glæder mig til at komme ind på Paradise og lave lidt rav. Så ses.